Halvautomatisk pneumatisk torseforsikringsmaskine med 4 ruller, 4 sømruller færdiggøres på samme tid for at sikre høj tætningsydelse. Forsegling af dåsen, mens du placerer dåsen, forbedrer arbejdernes produktivitet. Tanklægerne roterer ikke under forsikringsprocessen, hvilket er sikkert og effektivt. Startknap desktop manual, for at undgå en sikkerhedsulykke forårsaget af futspedaler, mere sikker.